Okay, velkommen. Jeg kunne så ikke slippe for at lave nogle underlige udfordringer. Øhm, ja, så jeg kan lige så godt komme i gang. Melissa siger, at jeg skal sige ost, så frækt jeg overhovedet kan. Ost. Okay. Og så siger Ditlev en masse underlige ting. Det er ret svært at lave dem, for jeg har ikke tingene herhjemme. Han siger i hvert fald, at jeg skal sige nogle klamme lyde. Skal vi lige finde på andet? Og så siger Melissa, at jeg skulle prøve at få tungen op i næsen. Kan man ikke. Og så ikke en besked. Så skulle jeg tage et billede. Det er et billede af hendes klassebillede. Jeg fik af hende at sige, Melissa, min prinsesse, du er mit et og alt, du gør alting godt, uden dig ville min verden gå under. Du er så dejlig, sød, smuk og fræk. Frej er totalt grim. Og derefter skal jeg sige ind i kameraet, at det er fucking seriøst, og jeg mener det er hele min skal. Og ja, disse udfordringer er meget plat, så jeg foretrækker ikke at lave dem. Hej, husk at abonnere her nu.